De andre unge dumlige punkere, som der dansede rundt og slog på hinanden. Ja, det var en vild tid. Vi lavede det ene hit efter det andet. Spillede, ja, 2011, første år. Vi spillede vores første koncert en måned efter, vi havde skrevet den første sang. Så rullede vi derfra. 680 koncerter, 2011. Lars da. Vi tenkte at vi ses uten et, vi er uten å være pen og uten å være kul. Ja, en litt tjukkere en, og så ja, er litt mer mage, og, men like lattelig dårlig på bass, så har du Lars da. Jeg står i Furtech, man. Og så ser jeg fucking Lars, det bare står der, man. Og Lars, man. Han står der, man, og så flasher han fucking mega der backpatch til sin mor og siger, det der, du skal have, man. Og mor siger, nej, er det ikke lidt for tungt til dig? Men du ved, jeg kan spot på drengen, man, han har fucking talent, man. Og right, så ryger han med i rockgruppen, man. Tror du, han nogensinde, tænker på bandet? Tror du, han nogensinde, overvejer, om det kunne, om der var en reunion? Nej, nej. Jeg tror den eneste grunnen til han skriver til meg, det er fordi han vil prøve å gjøre meg sjalu. Fordi vi hadde sex 8 ganger, liksom. Og så kanskje han savner liksom å ha sex med meg, jeg vet ikke helt. Jeg savner det ikke. Jeg er jo... Men han savner det jo bare fordi at han godt kunne lide å få blowjobs av folk som var litt meningsløse og sånn. Altså, jeg er jo ikke engang homoseksuell. Nei, men du er meningsløs. Jeg synes det er et spørsmål du kan ta en annen gang. Skal vi gå videre, da? Ja. I en del av konsertene så var jo ikke hans bass egentlig i. Lars bass fungerede aldrig. Opp på scenen fungerer ikke. Altså, med den der jævla distortion som Dexter har, så var det jo noen som la merke til det. Det var jo helt greit, det var helt fint. Lars Sisgaard Bav. Jamen altså, ikke engang få mig ind på det emne, altså det er... det er her forleden, eller for noget tid siden, var vi på sådan en hyttetur i Norge. Altså... den måde manden gik klædt. Det ligner mest af alt en... virkelig tyk baby. Det er for sindssygt. Jeg har sjældent oplevet noget lignende. Det lignede jo, at hans mor havde købt tøj til ham fra Kvickly. Altså, jeg har aldrig set en mand i en spejderdragt på den her, eller der ligner jeg på spejderdragten. Hans mor har vist købt alle hans tøj til ham i Kvickly. Altså, han lignede seriøst et lille barn, der ikke kunne finde ud af at købe sit eget tøj selv, og ikke havde nogen smag. Altså, han så tyk ud, og han var... det så fandme kikset ud, altså. Han lugtede forfærdeligt. Det var... Og det har selvfølgelig ikke været tøjets skyld, det er jo hans ark, det er jo ham selv, det er jo fordi, at han ikke... Verden kan finde ud af, hvordan man enten bader eller lader være plamage over det hele. Stang langt væk, altså. Der er rigtig dårlig lugt af sådan dyr parfume blandet med sådan rigtig daggammel sved fra når man har trænet, mens man har spist slik. Og så nordmand, altså. Blandet med sådan fjeldagtig mandelugt. Nu skal jeg jo selvfølgig passe på, hvad jeg siger her, ikke? Men hvor kæft, hvor han en taber. Ja, Lars og jeg er jo ude og venter et barn her til oktober, hvilket er i næste måned. Som sagt, nu er det lille baby kommer til at blive en Lars på en måde, hvad der fanden for hver. Det ser ud til, at det er en hermafrodit, så det glæder vi os til. Ja, jeg glæder os, for jeg, Lars er indover, har ikke tænkt sig at være en del af barnets liv, fordi han er jo meget et røvhul. Jamen, altså, jeg skal ikke have noget barn. Altså, der tager jeg også noget barn. Jeg håber virkelig, at jeg kommer til at have det samme tøj med. Det startede altså med, at vi mødtes på Dagmarskroen.
next we know, så er jeg gravid med baby. Altså, hvem faen vet hvem faren er? Altså, det er jo... Vil du gravid, hva så vel? Det er jo... Sånn er det. Hvad er jeres forhold til Lars og Stinge? Endelig noget jeg ender om. Det er fucking startet, mand. Det har noget jeg ender om. Der skal snakkes om Stinge, så kan vi ikke bare afslutte Lars lynhurtigt. Det er jo meget nemt. Lars er en fucking fed spasser fra Norge, som sidder og leger høj i hatten med hans nye Betamax video halløj kæreste et eller andet sted nede i Paris, som aldrig nogensinde, som du selv så fint har sagt, aldrig giver en fuck for dig. Dexter, han gjorde fandme også, Louise Holm Andersen gravid på et tidspunkt. Så stak han bare af. Altså selvfølgelig havde vi hans ryg, det er klart, men altså, det var sgu også noget svin. Eller de andre var i hvert fald. Jeg kørte bare bilen. Når så du sjokktilstand første gang? Det var i Hillerød, på sånn jævla dansk bondegård, med sånn 200 jævla hillbillies. Det er tit, vi har spillet sådan nogle steder her. Sådan nogle steder, hvor Stinke han fik os ud. Altså, hvor man bare sådan... Hvorfor fanden skal vi helt herud, du ved, sådan har bare ikke noget, du ved. Men så ender det selvfølgelig altid med alligevel, du ved, sådan lige her, når vi spillede for eksempel, ikke? Så ender det altid med, at der er komplet fyldt op med mennesker alligevel, ikke, du ved. Samme hver gang. Folk, ja, altså, folk synes bare, at vi var the shit. Der er ikke noget at gøre ved det. Lige herovre boldet Emil med en svensker. Og der var bare fire relativt... dopa homoseksuelle fyre fra København, og jeg bare, okay, hva kan de bidra med? Så etterpå så vil jeg ha autografen fra bandet. Så kom jeg opp til en fyre, jeg tror det var Lars. Jeg vet ikke, jeg er ganske homofob, ja. Altså, jeg hater homoseksuelle. Og så spør han meg om han kan skrive autografen på kroppen min. Og så tenker jeg sånn, ja, du kan godt gjøre det, liksom. Altså, så begynte han, så tok jeg opp t-skjorten, men så begynte han å løsne på beltet mitt. Og jeg tenkte, og så tar jeg ned buksen, og så spør Lars om han kan suge pikken min, hvis han gir meg gratis billett til de fem neste konsertene til sjakkspillet. Det er ikke noe feil, altså menn burde ikke være sammen. Jeg trodde det var en spøk, men plutselig så har jeg bassisten i sjakktilstand av pikken min i munnen sin, liksom. Altså, blowjobs med fans, altså folk som er litt meningsløse, da. Det synes jeg er kunst. Stor, ganske stor kunst. Så, det er sånn, jeg kunne slå ham i trynet, eller han kunne gi et blowjob på meg, det er kunst, det er stor kunst. Det er jeg tilhenger av. Jeg kan ærligt talt ikke lide Lars. Jeg synes ikke, han hører til i bandet. Altså, det er... Ja, jeg synes, at altså, vi synger nogle tekster, som... Han tjener for meget til at kunne være med i band, hvor han kan stå i. Ja, han har for mange penge. Det må nu alligevel være dejligt at have penge nok. Altså, der er der ikke særlig meget at sige, når Lars skal ud. Altså, jamen, men han skal ud. Og han skylder alligevel, jeg ved ikke... 2-3 poser med øl. Snakker måske 20 øl. Hold kæft, hvor han gav. Ja, det er han også. Lars. Lars er ude. Lars er ude. I siger det til ham, jeg gider ikke. Okay. Kan Lars, du er ude. Stinke troede altid, at alle andre skulle passe hans shit. Så det gjorde vi ikke. Vi tog ned på Bobbys bar der, og drak en stef der. Så sad der den her dude, mand. Der sad sådan en dude, der trummede på bordet med ham. Ham der, mand. Ham der, han skal vi kræfte mig med, ikke? Altså bare et lille problem. Det hater med Stinke, det er, at han ga aldrig en fuck for... han ga aldrig fuck for greia. Greia var jo oss fire. Greia var jo liksom oss som lagde sjokktilstand. Vi skulle faen meg...
liksom drepe verden og lage et helvete. Hvorfor tror du faen meg jeg har arr på brystet? Stinke? Hvad han laver, det ved jeg til gengæld. Han har røget ned i en lidt med random klub. Folk der klæder sig ud, det er ikke nødvendigvis rollespil, men de tager i hvert fald ud i skoven, klæder sig ud som ikke nødvendigvis bare som ridder, orker og alt det her ræs. Men de klæder sig ud, og så er det sådan som deres favoritfigur. Det hører ikke nødvendigvis til et eller men sig ligesom at Pokémon kan ligesom slås mod ved Ringenes Herre. Ja, for eksempel. Eller have sex med. Det er ligesom det der er pointen, at det udvikler sig. Ja. Altså, det udvikler sig overgivmæssigt. Hvordan kan man da? Man har spillet trommer i sådan et talentløst orkester. Sådan noget, screamo, emo, et eller andet, man. Jeg tror, det hedder Metallica. Metallic, så jeg ved det sgu ikke, man. Lord, man. Men i hvert fald, hvis du ved, prøv at høre, man. Hvorfor spiller du lige på det fucking lort, man? Og du kan komme og få kokain og striber og lange baner i mit rockband, man. Faen, ass. Han ga jo aldri en fuck for det. Og det som, hva faen skjedde det? Alle ga faen. Jeg var den som satt tilbake og bare tenkte, la oss gønne på. Og folk glemte øvre og... Faen, ass! Gider ikke mer? Kan vi finne på å spille en konsert igjen? Ja. Nei. Neste spørsmål. Nå er litt. De fikk meg til å gjøre ting. Især stink. Stink er en stor fisse. Jeg kan også sgu drive dig. Jeg sender dig det hår. Og nej tak, ja. Nej, jeg skylder ikke. Jeg mødte Stinke første gang. Vi skal måske så langt tilbage, men det er bare for at kunne forstå, hvordan mine fornemmelser de er for om dag. Ja. Jeg mødte ham, da jeg var 4. De skylder mig. Alt. Alt. Også penge, eller deres liv. Nej. Også penge? Ja, men det er jeg ligeglad med. Jeg er ligeglad med penge. Jeg er ligeglad med penge. Det er nok af. Vi havde gået i yngestyret Anyway, så begynder vi så i børnehave sammen og alt det der. Og jeg kan bare huske sådan... Er nok penge. Jeg er klub. Ja, jeg er klubbøn. Jeg havde nogle fede deals kørende med nogle damer og sådan noget. Ja, ja. Og jeg er sådan... Klok det damerbil, ligesom at plukke dem og chicks og sådan noget. Det er klart. Præcis som du siger, jeg plukkede dem op, ikke? Altså, ja. der var den her pige. Hun kommer op til mig, og så siger hun sådan, hey mand, du har noget fucking fedt legetøj, jeg vil gerne bytte, og så siger hun sådan, men du er en kælling, hvad har du at bytte med? Og så siger hun sådan, nå ja, men du kan få lov til at se min tissekone, hvis jeg får noget af dit shit, altså hvad vil du have af mit shit? Og så når nu vil gerne have en bil, okay, fair nok, så giver jeg hende bilen, at komme ud og ser hendes tissekone ude på lokummet, og sådan noget, det er sådan lidt, who gives a flying fuck? Altså, så hun var sådan lidt, nå, men så hit med bilen, du ved, så knaldede jeg hende ned og tog bilen og gik. Anyway, Stinke han sladrede. Det var Stinke, der sladrede. Ja, altså, faen, humoren på turen var jo faen dritbra. Hvis bare jeg kunne glemme alle de jokes. Så fucking dårlige jokes, at du tror, det er løgn. Vi har sådan en greie med, at vi... hele tiden, når vi rejste, så sagde vi sådan... Nu ja! Vi sad 8 timer, måske en hel dag i bilen, da vi var på turné i Norge. Og sagde Norge ja til hinanden. Norge ja. Det var sådan set det, der blev sagt. Det var sådan, hvor ting ligesom... Du mener de tingene vi havde, som var... Altså, du skulle vært der. Det var jævlig morsomt. Det var jævlig morsomt. Og alle grinede. 8 timer. Det var skambra humor, liksom. Det var jo... vi kødde jo hele veien, og...
8 timer i bil går jo fort når du liksom spiller I Spy With My Little Eye. Og ja, kanskje at det ikke mye annet enn skog, asfalt og himmel, men altså, du finner på nye ting, og så finnes det jo ting, liksom, altså andre biler, lastbiler, bensinstasjoner, altså det er faen meg, det var knall liksom, du kan få mange timer til å gå med I Spy With My Little Eye. Jeg synes det var artig. Nå, jeg er på nær Emil selvfølgelig. Det er en nordmand, og han har siddet hele fucking dagen i bilen og sagt, nu ja, sagde han altid. Ja, og klassikerne, det var, nå ja!